Hej venner, i dag skal vi eksperimentere med en tyrkisk flæskesteg sandwich. Jeg har noget ribbenstegsrest her, så har jeg løg, persille, lidt salat, hvidløgsyoghurt, jeg har tomater, chilisauce, min egen kebab chilisauce, jeg har en bolle, lidt olivenolie og grønlæbelsirup og sort peber. Det er egentlig ret simpelt. Jeg har simpelthen tænkt, hvordan ville en tyrkisk flæskesteg sandwich ville se ud, hvis nu vi havde flæskesteg i Tyrkiet. Så det skal vi prøve at eksperimentere med. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Til at starte med, der tager vi og laver en løgsalat. Her bruger jeg en halv rødløg. Jeg tænker sådan en god løgsalat med grenadeæblesirup. Ligesom sådan en syltet rødløg. Og så med noget frisk persille. Så gør lige sådan her. Der var vores persille. På med jer. Der. En lille nip salt. Sort peber. Ekstra jomfru olivenolie. Det er jo sådan, at flæsket i sig selv, altså ribbenstegen, den er jo ikke krydret med alt muligt, så man kan faktisk via at bruge nogle friske krydderurter give den lige det smagsprofil, man ønsker sig. Så her har jeg min egen hjemmekok grenadeæblesirup. Så tager jeg lige en god spiseskefuld af her. Sådan. Det er super simpelt at lave sådan en grenadeæblesirup. Opskriften finder du her i min kanal. Vi tager lige og rører det hele sammen en gang. Sådan. Så tager jeg min salat her. Den tager jeg lige og snitter. Så har jeg et par shagetomater. Dem tager jeg også lige og skærer i skiver. Jeg tror faktisk, at 3 tomater er rigeligt til en sandwich. Sådan. Bum. Og der. Vi tager vores ribbensteg. Den er kold. Den har været på køl. Så jeg tager lige og skærer sådan nogle tynde. Altså sådan, så der er 2 svær på hver side. 2. 3. 3 er ikke rigeligt. Jo, 3 burde være rigeligt. I en flæskesteg sandwich. Jeg skal også kunne spises med en hånd, kan man sige. Jeg tænder for min pande. Fuld blæs på. Så kommer jeg flæskestegen på her. Imens panden er kold. En lille smule ekstra jomfru olivenolie. Godt med grovkværn og sort peber. Det kan godt være sådan lidt pebervarmet, ikke? Sådan. Så tager vi vores bolle, og den halverer jeg lige en gang. Jeg tror, det bliver rigtig godt, det her. Altså sådan en stegt, fed svinekød med alt det her friske, hvad kan man sige, garnityr til, og så med min egen hjemmelavede chilisauce, så tror jeg, det bliver rigtig, rigtig godt. Vi tager lige og vender vores flæsk. Ej, det ser godt ud det her. Som I kan se, så de flæskesvær, der sidder herpå, de begynder at blive sprød igen. Og det er derfor, at vi ikke skærer dem så tykt, så flæskesværet kan få sin sprødhed igen. Vi tager lige og vender vores gris, og de ser fantastisk ud. Så, nu tager jeg lige og trækker dem til side. Kommer en lille smule mere olivenolie på panden, og så smider vi vores boller herpå. Sådan. Vi rister lige bollerne lige så stille. Så er vores boller klar. Nu skal vi samle vores sandwich. Kebab chili. Så tager jeg vores salat, vores tomater,
flæskesteg. Kommer lidt mere kebab chili på her. Oj, dufter det godt. Jeg tager min overbold og kommer en god klat hvidløgsyoghurt på. Så tager vi vores løg med persille. Den her løgsalat her. Oh la la. Kæft, det ser godt ud det her. Kommer vi låg på. Så er der en tyrkisk flæskesteg sandwich. Den glæder mig altså til at smage den her. Jeg tror, den er vanvittig god. Nu er det blevet en tid til at smage. Hvorfor har jeg ikke tænkt på det her noget før? Hold. Seriøst. Fiskesteg med kebab chili. Og med de her løgsætter, det er jo next level det her. Det er sjovt, det smager sådan lidt kebab-agtigt. Det er virkelig, virkelig lækkert. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, at du vil genanvende dine rester fra julefrokosten eller juleaften, så det ikke går til spil. Husk, at hvis du laver en helt stik stykke kød, og du så ikke marinerer den kraftigt under stegning, så kan du altid bruge det færdigt tilberedte kød til at lave sandwich, burger, nachos, pizza, eller komme det ned i gryderetter med bælfrugter og grøntsager og den slags. Det er altså rimelig let og lige til, og du sparer en hel masse tid, og så undgår du madspild. Husk, at opskriften, det skriver jeg her under videoen, og smagen, det skaber du i dit eget hjem. Og opskriften på granatæblesirup, kebabsauce, hvidløgsyoghurt, alt det der, det kan du finde her på min kanal. Ha' det godt!